Altså, det skal lige siges, det er jo en grov forsimpling af, hvad der sker i den scene. Jeg tror aldrig selv, jeg har formuleret det på den måde der. Altså, men det er jo det, der sker. Det kan man sige, det er resultatet, men vi havde faktisk mange snak om netop, hvordan undgår vi de grimme billeder, som din formulering vil give folk i hovedet. Ikke? Altså, og der snakker vi netop om, vi vil meget hellere have, at folk danner deres egne billeder. Og derfor ender det hele jo også med at blive løst på lang afstand igennem en kikkert, kan man sige. Men som det altid er, når vi går i gang med de her film, så dukker der nogle idéer op, og der må jeg sige, det er en kæmpe cadeau til Mick som manuskriptforfatter og skuespiller, at du formår at drive en kile ind imellem de to jobfunktioner, så du rent faktisk ikke tænker på det dig selv, der skal udføre det, eller i hvert fald er god til at skjule det, fordi det er lidt, hvor højt kan vi sætte barren, ikke? Hvad kan vi drive Ralf igennem? Og så dagen efter, der kan jeg mærke, du ærger dig lidt over, at du kommer i tanke om det dig selv, der skal spille det. Altså, ja. det er sjovt at se, hvor langt kan vi få den. Og så har vi jo den ting, som gør det ekstra sjovt for mig, synes jeg, når det rent faktisk skal eksekveres og ske foran kameraet, det er, at vi vil jo gerne have, at det sker så rigtigt som muligt. Altså, så vi var jo helt sikre på lige fra starten, at vi skulle have fat i et rigtigt godt brugt festivaltoilet, og vi skulle have fundet ud af, hvordan vi kunne få dig ned i selve gyldetanken, ned i septikbeholderen simpelthen. Og gennemgik det mange uger i forvejen med en fotograf, hvordan vi kunne forevige det her moment, sådan at det kunne blive bedst muligt på lærredet. Og så ved jeg godt, når vi så står der på dagen, uden at vi har snakket det helt igennem, når jeg så råber hen over monitoren, at jeg gerne vil have kontakt, så er det altså mellem baller og ansigt. Og det synes jeg også giver noget for dit spil. Ja. At jeg venter med den lille instruks til på dagen. Ja. Hvad Mick ikke ved, det er selvfølgelig, at jeg har snakket med den anden skuespiller, Mikkel Vadsholt, der spiller Vagn, der er så uheldig at få dårlig mave lige præcis i samme øjeblik, som Ralf gemmer sig i det her toilet. At jeg havde snakket med ham om meget tidligt, at en mand som Vagn har jo ikke nogen form for personlig hygiejne. Så det var meget vigtigt, at han ikke forsøgte at trimme eller pleje, eller på anden vis gør sit skrive mere attraktivt, end det ville være på en gennemsnitlig lastbilchauffør. Og så vil jeg sige, altså for min eget personlige vedkommende, så altså, det er jo rigtigt som Heide, han siger, altså i bund og grund, så klipper vi væk, når det går rigtig galt, ikke? Fordi at jamen, det er også, det er næsten, de billeder, man får ind i hovedet, næsten værre end det, altså, ej, det ved jeg ikke, om det er, men anyway. Men jeg, for mig er det sjove egentlig, det er alt det op til. For mig er det aller sjoveste moment, det er der, hvor det går op for Ralf. Der er kun én løsning på det her, medmindre man skal have et ordentligt lavtæsk, ikke? Og det er der, jeg selv synes, det er aller sjoveste ligger, ikke? Og så synes jeg, der var en lille ekstra ting i, at hele det forløb op til, fordi Ralf har gemt sig, så siger han selvfølgelig ingenting. Han prøver at være så stille som muligt. Og Vagn, vores lastbilchauffør, der kommer med de her toiletter, jamen han siger jo heller ikke noget, for han tror, han er alene. Så vi får faktisk en lille bitte stumfilm. Altså vi får en lille stumfilm, som på mange måder jo låner af gammel komik. Altså det er jo elementer af Buster Keaton og Charlie Chaplin, som jeg i hvert fald er inspireret meget af. Vi forsøger at trække lidt på her. Og at Mikkel Vadsholt så også minder lidt om bøffen fra de gode gamle Olsenbanden, det gør jo ingenting.